Flere hundrede danskere i alle aldre indtog 9:30 i aftes Rundetårn med nysgerrige blikke vendt mod horisonten. Jeg tænker, der er nogen, der har rendt rundt op på et tidspunkt, ikke? Og så det der med, at den er for mørket lige pludselig, ikke? Det er bare magisk på en eller anden måde. Ved en total måneformørkelse glider fuldmånen gennem jordens skygge. Her er det billeder fra Sydafrika i aftes, hvor de var heldige med vejret. Men de fremmødte på Rundetårn måtte affinde sig med det danske vejr, der bød på skyer, så de kom til at vente og vente. Alligevel fik alle dog noget med sig hjem at tænke over. Alene det, at der samles mennesker og ser på et fænomen, der opstår meget sjældent, det skaber jo noget unikt. Det har været der altid, og at det er verden, og at Danmark er bare så lille i verden. Der er så meget andet. Det er historiens vingesus, tror jeg. Men så klokken 23:05, desværre efter at de fleste havde vendt næsen hjemad, så kiggede den formørkede måne alligevel forsigtigt frem over skyerne. Jamen, jeg tror, det er fascinerende, når der sker noget på himlen, som forandrer den. Altså, vi er jo vant til, at himlen altid ser ud på samme måde med, solen står op, og den går ned, og månen, den har godt nok faser, men der sker ikke de store ting. Når så vi har formørkelser, for eksempel, så forandrer tingene sig. Ting ligner ikke sig selv, og det giver en fascination. Hvordan fascinerer det dig? Jamen, det fascinerer mig også, fordi det er jo naturen, der pludselig viser os nogle andre sider af sig selv. Og i dag ved vi jo, at der er ikke noget mystisk eller okkult i det. Det er bare fascinerende at stå og nyde sådan et naturskuespil. Samtidig med, at man også kan blive lidt klogere, fordi sådan en total måneformørkelse kan bruges til at fortælle os noget om, hvor meget støv der for eksempel er i jordens atmosfære. Så selvom det er noget, der sker ofte, så kan du lære af det? Selvom måneformørkelse er ret almindelig, så er det faktisk noget, man kan lære noget af, og noget, som man faktisk får noget ud af at studere. Når nu det tyder på, at den ikke rigtig kommer op alligevel, har du så alligevel fået noget ud af det? Jamen, det har jo været en fantastisk oplevelse at stå her i aften sammen med nogle mennesker og vente på det. Vi fik så ikke forløst den her spænding og fik den formørkede måne at se, men det var en god stemning, og det var ærgerligt, at den her sommeraften ikke lige kunne få det sidste nøk på fascinationsskalaen.